Hej og velkommen til anden video af Hjernerystelse. Hvad nu? Din guide fra en længerevarende hjernerystelsesramt. I den her video vil jeg snakke om behandling af hjernerystelse, hvilke behandlinger jeg selv har prøvet, og hvilke behandlinger som den nationale kliniske retningslinje anbefaler. Hvis du ikke har set den første video, vil jeg anbefale dig at se den. Der introducerer jeg også hele videoserien, men du kan godt se den her video selvstændigt. Hvis du hellere vil læse det, jeg siger, i stedet for at se videoen, har jeg vedlagt et dokument med en transkription af alt det, jeg siger, og et dokument med et resumé af alle videoer i beskrivelsen. Lad os gå i gang. Jeg vil starte videoen med lige at give en kort introduktion til, hvad fagpersoner anbefaler, der skal gøres ved en hjernerystelse. Derfor vil jeg snakke om den nationale kliniske retningslinje for hjernerystelse, eller NKR, der er udarbejdet af Dansk Center for Hjernerystelse i 2021. Jeg vil nemlig rigtig gerne gøre opmærksom på, at den eksisterer, fordi jeg synes egentlig, at den har virkelig mange gode og relevante punkter, og jeg kunne godt have haft brug for den i starten af mit hjernerystelsesforløb, i stedet for først at finde ud af, at den eksisterede, da jeg havde haft hjernerystelse i 2 år. Jeg skal nok sætte et link til NKR i videobeskrivelsen og i de 2 dokumenter. Alt det, jeg fortæller om NKR, er fra Dansk Center for Hjernerystelses hjemmeside. Okay. Den nationale kliniske retningslinje er udarbejdet af Dansk Center for Hjernerystelse i samarbejde med en masse fagfolk og organisationer, der ved meget om området. Noget, man skal være opmærksom på, er, at retningslinjen er målrettet hjernerystelsespatienter over 18 år, der har haft hjernerystelse i over 4 uger. Den centrale anbefalinger består af 7 punkter med varierende anbefalingsgrad. De forskellige anbefalingsgrader er stærk anbefaling for eller imod, svag anbefaling for eller imod og god praksis. Hvis der er en stærk anbefaling for en behandling, er der altså typisk mere evidens for behandlingen, det vil sige videnskabeligt belæg for, at behandlingen virker, end hvis der er en svagere anbefaling for en behandling. God praksis betyder, at der er faglig konsensus omkring, at behandlingsformen er god for hjernerystelsespatienter, men at der ikke lige nu er evidens nok bag behandlingen. Det betyder altså, at der ikke endnu er lavet forskning, der viser, at behandlingen med sikkerhed har en god effekt på hjernerystelsespatienter, men at fagpersonerne har erfaring med, at hjernerystelsespatienter, der har prøvet behandlingen, har haft god effekt af behandlingen alligevel. Den første anbefaling i retningslinjen er systematiseret information og rådgivning, hvilket der er en svag anbefaling for. Det går ud på, at de anbefaler, at hjernerystelsespatienter får information omkring, hvad det vil sige at have en hjernerystelse, altså symptomer, forventet bedringstid og sådan noget, og så få rådgivning omkring, hvordan man bedst muligt håndterer en hjernerystelse. Den næste anbefaling er gradueret fysisk træning, som der også er en svag anbefaling for. Gradueret fysisk træning er træning, hvor man finder ud af, hvor hård motion man skal dyrke, for at man får symptomforværring. Det er typisk ved at måle, ved hvilken puls, at symptomerne bliver meget værre. Og så holder man sig inden for det felt, og gradvist øger intensiteten og varigheden, når ens tolerance for motion bliver bedre. De anbefaler, at man opsøger en fagperson med relevant faglig baggrund, f.eks. en fysioterapeut, der kan tilrettelægge og styre træningen. Den tredje anbefaling er vestibulær træning, som der igen er en svag anbefaling for. Det de anbefaler her, er, at patienter med vestibulære symptomer, altså problemer med balancen, svimmelhed og vertigo, som er en form for svimmelhed, hvor man kan opleve, at rummet snurrer rundt, skal opsøge vestibulær træning, hvor de så får øvelser, der kan genoptræne deres vestibulære system. Derudover anbefales der også, at patienter med vestibulære symptomer bliver udredt for øresten, fordi det godt kan være grunden til deres vestibulære symptomer. Det kan nemt gøres ved egen læge. Den fjerde anbefaling er manuel behandling af nakke og ryg, som der er en svag anbefaling for. Det betyder, at man skal opsøge en fagperson, f.eks. en kiropraktor eller lignende, der kan skubbe tingene lidt på plads i ryggen eller nakken, ligesom en kiropraktor gør, når de f.eks. knækker ens ryg. Det er især patienter med nakkesmerter, med eller uden medfølgende hovedpine, som de anbefaler det til. Jeg har selv været til kiropraktor, og jeg vil fortælle om mine erfaringer med det senere. Den femte anbefaling er optometrisk synstræning, hvor anbefalingsgraden er god praksis. Optometrisk synstræning er træning hos en neurooptometrist, hvor man genoptræner samsynet, altså øjnenes evne til at samarbejde, kan man sige. De anbefaler optometrisk synstræning til patienter med visuelle symptomer efter hjernerystelse. Det kan være problemer med at kigge på skærm eller læse, øget hovedpine, dobbeltsyn eller sådan noget. Jeg har også selv prøvet et behandlingsforløb hos en neurooptometrist, som jeg har haft rigtig gode erfaringer med. Så det vil jeg helt klart anbefale at se på, hvis du har visuelle symptomer. Men det vil jeg også fortælle om senere.
Den 6. anbefaling er psykologisk behandling, som der er en svag anbefaling for. De anbefaler, at hvis man f.eks. har angst, stress eller depression i forvejen, opsøger psykologisk behandling. Og at man også, hvis man f.eks. ikke havde psykiske problemer før sin hjernerystelse, bliver undersøgt og behandlet for psykiske udfordringer, der kan opstå med hjernerystelsen. Jeg har også været i et psykologforløb i forbindelse med min hjernerystelse, som jeg også vil fortælle om senere. Den sidste anbefaling er tværfaglig koordinerende rehabiliterende indsats, som der er en svag anbefaling for. Og den går ud på, at de anbefaler, at patienter med hjernerystelse får tilbudt tværfaglig behandling. Altså behandling, hvor et team med forskellige behandlere inden for forskellige områder snakker sammen og sammensætter et behandlingsprogram inden for flere forskellige områder, så patienten ikke skal gå alle mulige forskellige steder hen for at få behandling, men bare kan få det et sted. Og det bliver jo spændende at se, når nu regeringen har afsat flere millioner til hjernerystelsesbehandling fra 2026, om der kommer til at blive sådan nogle tværfaglige behandlingsklinikker i Danmark. Man kan jo håbe. Ellers er der diverse private tværfaglige behandlingsklinikker rundt i landet. Jeg har fx hørt rigtig godt om Højbjergklinikken i Aarhus, men jeg har ikke været der selv. Som sagt sætter jeg et link til NKR'en ind i beskrivelsen og ind i både transkriptionsdokumentet og resuméarket. Jeg håber, I kan bruge det. Okay. Med det af vejen er vi nået til afsnittet, der handler om behandling af hjernerystelse. Jeg vil allerførst nævne, at det er dit valg og dit valg alene, om du gerne vil opsøge mere behandling af din hjernerystelse. Der er intet pres overhovedet. Jeg er selv det sted lige nu, hvor jeg egentlig ikke har lyst til mere behandling for min hjernerystelse, og sådan havde jeg det sådan set også, før min hjernetræthed gik væk. Og det er simpelthen fordi, jeg har været igennem så mange behandlinger med varierende succes, at jeg ikke gider mere. Jeg er behandlingsmættet, hvis man kan sige det sådan. Jeg føler lidt, at jeg har udtømt mine muligheder, og så vil jeg hellere fokusere på, hvordan jeg kan implementere motion, energiforvaltning og generel genoptræning i mit liv i stedet for. Og ja, så er det også fordi, at min familie har smidt så mange penge efter behandling, at jeg egentlig ikke har lyst til at skulle bruge flere af deres penge længere. Så jeg forstår det 100%, hvis du ikke har lyst til mere behandling. Så spring bare den her video over. I det her afsnit har jeg delt de forskellige behandlinger op i 4 forskellige dele. Behandlinger fra det offentlige, inklusive egen læge. Behandlinger, du kan få både via det offentlige og det private. Behandlinger fra det private og behandlinger fra kommunalplan. Og så fortæller jeg også kort om alternative behandlinger til sidst. De behandlinger, jeg fortæller om, er nogle, jeg selv har været igennem, så der vil måske være nogle behandlinger, jeg ikke nævner, fordi jeg ikke selv har erfaringer med dem. I en anden bonusvideo vil jeg nævne lidt om behandling i USA, som jeg ikke selv har fået, men som jeg har undersøgt ret meget omkring. Så der vil jeg komme med en forklaring på, hvad det egentlig er, de laver dernede, der er anderledes i Danmark, og hvad de egentlig mener, man skal gøre. Så se den video, hvis du er interesseret i det. Fordi det er mine egne erfaringer med behandlingerne, kan jeg ikke vurdere præcist, om lige netop du vil have gavn af behandlingen eller ej. Jeg kan bare give en oversigt over, hvad det kan hjælpe imod, og så give dig nogle overvejelser i forhold til valg af behandling og behandler, så du kan træffe mere informerede valg omkring dine behandlingsmuligheder. Og måske kan du spejle dig i de symptomer, jeg fortæller om, som behandlingen har hjulpet mod. Når man skal snakke om behandling af hjernerystelse, er noget af det første, du vil støde på, typisk nogen, der fortæller dig om, der er evidens for den enkelte behandling eller ej. Og typisk vil nogen, hvis de er meget firkantede, sige, at de behandlinger, hvor der ikke er evidens bag, at de er spild af tid og noget, du ikke skal opsøge. Og der vil jeg godt prøve at nuancere den debat lidt. Fordi hvis der er god evidens for, at en behandling virker, altså en evidens, som de evidensfikserede vil godtage, så betyder det ofte, at der er lavet forskning om den behandling, der viser, at behandlingen har givet en positiv virkning for forsøgspersonerne. De laver typisk den forskning ved, at de samler en stor gruppe mennesker, der har den samme sygdom eller de samme symptomer, og så deler de dem op i, groft sagt, 2 forskellige grupper. Den ene gruppe får den rigtige behandling, og den anden gruppe får ikke en behandling, eller også får de en behandling, der ikke virker, en placebo. Og den gruppe bliver kaldt kontrolgruppen. Den type af studier kaldes randomiserede kontrolstudier, og det kalder man for den gyldne standard for evidens i forskningsverdenen. Til sidst sammenligner man de 2 grupper og ser, om der er en forskel på, hvor godt de har det. Hvis man kan se, at gruppen, der har fået behandlingen, har det meget bedre end kontrolgruppen, er der altså evidens for, at behandlingen virker. Hvis der derimod ikke er nogen forskel, vil der ikke være evidens for, at behandlingen virker. Eller hvis dem, der har fået behandlingen, har fået det værre, vil der være evidens for, at behandlingen ikke virker. Groft sagt. Det der så er med de her randomiserede kontrolstudier,
det er, at man er nødt til at samle en gruppe af mennesker, der i store træk har de samme symptomer, og som man ved, eller som man har en rigtig god idé om, reagerer ens på behandlingen. Og dem er man nødt til at finde mange af, for at man rent faktisk kan se, om behandlingen gør en forskel, eller om forskellen bare var tilfældig. Det er en kendsgerning, der gør det rigtig svært at lave gode, randomiserede kontrolstudier og videnskabelige studier af hjernerystelsesbehandlingen, fordi, som I nok ved i forvejen, så er hjernerystelse en så kompleks sygdom, at der er så stor forskel på, hvordan folk har hjernerystelse, hvilke symptomer de har, hvor udbredte symptomerne er, og hvordan de reagerer på forskellige behandlinger. Og der er også stor forskel på, hvilket liv man lever med hjernerystelse, altså hvor meget energi man bruger, eller om der er andre ting, der kan påvirke, hvordan man reagerer på bestemte ting. Derfor er det virkelig svært at 1. Finde en gruppe med nogenlunde sammenlignelige symptomer, og generelt bare sammenlignelige hjernerystelser, og 2. Samle nok mennesker af den gruppe, så man kan få resultater, der rent faktisk kan bruges til noget. Det synes jeg er vigtigt at have in mente, når man snakker om evidens og hjernerystelsesbehandlingen. Med det sagt, så er noget andet, man skal være opmærksom på, når man snakker om evidens og hjernerystelsesbehandlingen, om der ikke er evidens for, at en bestemt behandling hjælper på hjernerystelse, eller om der er evidens for, at en behandling ikke hjælper på hjernerystelse. Hvis der ikke er evidens for, at en bestemt behandling hjælper på hjernerystelse, betyder det blot, at der ikke er lavet forskning, der har vist, om behandlingen virker eller ej. Altså kan det betyde, at behandlingen måske virker, men der bare ikke er lavet noget forskning endnu, der bakker den op. Hvis man derimod siger, at der er evidens for, at en bestemt behandling ikke hjælper på hjernerystelse, betyder det, at der er lavet videnskabelige studier, der aktivt har vist, at behandlingen ikke virker. I det tilfælde vil jeg være meget skeptisk over for behandlingen og dens virkning. Det, jeg synes, der mangler i den her debat om videnskabelig evidens for behandlinger mod hjernerystelse, er, at man meget hurtigt kan stirre sig blind på ordet evidens, og i den proces helt ignorere de oplevelser, som folk rent faktisk har haft med de behandlinger, de har prøvet. Så affejer man det ved at sige, det er jo bare nogle enkelte tilfælde. Det beviser jo ikke noget. Og det synes jeg faktisk personligt er et ret perspektivløst synspunkt at have, fordi man ikke anerkender de oplevelser, folk har, og bare tilskriver det held eller placebo. Jeg synes nemlig, man skal have en mere videnskabelig tilgang til det, og sige, spændende. Det ser ud til, at der er nogen, der har haft en positiv virkning af det her. Det kan da være, at den behandling måske virker, eller at man skal begynde at undersøge mere, om den rent faktisk virker. Jeg synes nemlig personligt, at det at stirre sig blind på ordet evidens, i den betydning, at randomiserede kontrolstudier er den eneste type af evidens, man kan stole på, og affeje alle andres personlige erfaringer, hurtigt kan blive til en mere religiøs tilgang i forhold til den nysgerrige og undersøgende tilgang, som videnskab jo burde være. Man kan tage det klassiske eksempel med, at der jo heller ikke er god evidens for, at faldskærme virker. Der er jo ikke nogen, der har lavet et videnskabeligt studie, hvor en gruppe er hoppet ud fra et fly med en faldskærm, og en anden gruppe er hoppet ud af et fly uden en faldskærm. Men alligevel er der jo ingen, der nogensinde vil sige, ved du hvad, jeg tror ikke på, at faldskærme virker. Jeg springer bare ud uden. Når der nu er de udfordringer med at lave god forskning på hjernerystelsesområdet, som der nu er, og vi ikke har en kæmpe mængde af god evidens, så synes jeg, at personlige erfaringer er et rigtig godt supplement til den eksisterende solide forskning, som man burde tage med i sine overvejelser. Med alt det sagt, kan evidens selvfølgelig være en ret god rettesnor i forhold til, hvad der virker og hvad der ikke virker. Så når der nu er lavet undersøgelser, der viser, at gradueret pulstræning og motion generelt er noget, der er en god behandling mod hjernerystelse, så skal man da for alt i verden bruge de resultater i behandlingen af hjernerystelse. Vi skal bare huske på, at hjernerystelse ikke er rocket science. Det er nemlig meget mere kompliceret end det. Derfor skal vi også være pragmatiske og være indforstået med, at vi er nødt til at asfaltere, mens vi kører, som Hanna Mahler Rytter fra Dansk Center for Hjernerystelse siger. Vi kan ikke vente på, at forskningen følger med, når vi har brug for hjælp nu. Jeg vil derfor appellere til, at du tager alle former for evidens med i dine betragtninger. Hjernerystelsespatienters anekdotiske evidens, deres erfaringer, kan også være et pejlemærke for, om en behandling måske har en god effekt, selvom det selvfølgelig altid er bedst, hvis evidensen kommer fra randomiserede kontrolstudier. Min pointe med det her er bare, at når diskussionen bevæger sig hen til at fraråde hjernerystelsespatienter at få en behandling, som har hjulpet mange andre hjernerystelsespatienter, fordi evidensen ikke lever op til perfekte standarder, så vi er nødt til at nuancere evidensbegrebet og ikke tage det som gidsel. Anyways, lad os komme videre. Jeg vil gerne nævne en vigtig ting at tage med, når man snakker om behandling af hjernerystelse. Noget man nemlig kan fristes til at gøre, og som jeg godt kan forstå, at man gør, når man leder efter behandling
af hjernerystelse, er at starte på så meget behandling som muligt på én gang. Altså bestille en tid hos en fysioterapeut, starte et forløb op hos en neurooptometrist, starte op hos en kiropraktor, en osteopat, og så måske nogle psykologsamtaler. Og jeg kan virkelig godt forstå, at man kan have den tankegang, fordi det man jo allermest har lyst til, er, at hjernerystelsen går væk. Det kan dog faktisk være en ulempe at starte mange ting op på samme tid, eller at være i flere behandlinger på én gang. Det at være i behandling kan nemlig godt koste energi, og hvis man er til mange forskellige behandlinger på én gang, kan det gøre, at man ikke har energi til at have en dagligdag til at hænge sammen, eller også kan man risikere at bruge for meget energi i forhold til, hvad man har, og så kan det faktisk gøre, at man får det dårligere, selvom behandlingen måske isoleret set kan virke. Noget andet er, at hvis du er til flere behandlinger på samme tid, kan det være svært at finde ud af, hvilke behandlinger, der rent faktisk virker, så man ved, hvilke man skal fortsætte med. Derfor vil jeg anbefale, at du tager til 1, maks 2 eller 3 behandlinger ad gangen. Det gør, at du har energi til at følge behandlingsforløbene, og at du samtidig kan have din dagligdag til at hænge sammen. Så ja, selvom det kan virke kontraintuitivt, så er det bedst ikke at have gang i så meget på én gang. En anden ting, som jeg i hvert fald stødte på, da jeg ledte efter behandling, eller generelt også, hvis jeg skulle investere i nogle lidt dyre, langsigtede hjælpemidler, var, at jeg tænkte, skal jeg overhovedet bestille tid til det? Der er jo lang ventetid, og jeg bliver jo rask lige om lidt, så jeg får ikke brug for det. Men der er man også nødt til at vende det om og tænke, ja, hvad nu hvis jeg bliver rask lige om lidt? Så afbestiller jeg da bare tiden igen, og så er det heller ikke værre. Fordi selvom der er lang ventetid til f.eks. neurologer, så er det godt at have en tid, selvom du måske får det bedre lige om lidt. En sidste ting, som jeg også nævner, når jeg forklarer om de forskellige behandlingstyper, er, at det ifølge mine erfaringer er meget væsentligt at finde en behandler, der ved noget om hjernerystelse eller det at have et stresset nervesystem generelt. Og det gælder egentlig for næsten alle typer af behandling, fordi den slags behandling, som i gåseøjne normale mennesker får, godt kan være alt for voldsom og kras til et stresset nervesystem, som man har, når man har hjernerystelse. Det er derfor vigtigt, at behandleren ved, eller i hvert fald kan sættes ind i, at den behandling, du som hjernerystelsesramt har gavn af, mange gange er blidere og mere hensynstagende end den behandling, de normalt giver. Og det har jeg lært på den hårde måde. Okay. Til sidst er der bare at sige, at du selvfølgelig altid skal mærke efter, om du mener, at behandlingen gør noget godt for dig, eller at den ikke gør. Jeg har fx prøvet, at en behandler gentagne gange har sagt til mig, det er da godt nok underligt, at din krop reagerer så voldsomt, men du skal bare have 1 behandling mere, og så får du det bedre. Husk nu, jeg kan ikke ødelægge noget med den her behandling, selvom jeg fik det dårligere og dårligere, og overhovedet ikke havde gavn af den behandling. Så giv det selvfølgelig noget tid, men lyt også efter din krops signaler og vurder, om det virkelig er noget, der gør gavn. Med alt det på plads, så vil jeg gå i gang med at fortælle om et rigtig fint tilbud, der er til folk med hjernerystelse, som jeg dog ikke selv har brugt, fordi jeg ikke vidste, at det eksisterede, men som lyder mega fedt og hjælpsomt. Det tilbud, jeg snakker om, er udarbejdet af Hjernerystelsesforeningen og hedder Hjernerystelseslinjen. Og det egentlig går ud på, er, at det er et telefonnummer, du kan ringe til, hvor du kan stille spørgsmål omkring hjernerystelse, og så få sparring på, hvad du kan forvente omkring forskellige behandlingsformer. Det synes jeg lyder som et fantastisk tilbud, og jeg er faktisk lidt ærgerlig over, at jeg ikke vidste, det eksisterede, da jeg kunne have haft brug for det. Men nu sætter jeg det bare ud, så I også ved, at det eksisterer. Jeg skal nok sætte et link til Hjernerystelseslinjen i både beskrivelsen, på transkriptionen og i resumédokumentet. Nu vil jeg starte med at fortælle om behandling i den offentlige sektor, og hvilket sted er bedre at starte end ved egen læge. De erfaringer, jeg har med min egen læge, er, at de ikke rigtig kan gøre så meget. Jeg fik bare en hurtig konsultation, og så kom de frem til, at jeg bare skulle hjem og hvile mig og sige til, hvis jeg fik symptomer i mere end 3 måneder. De kan give dig en henvisning til en neurolog, der så kan undersøge dig mere og henvise dig videre, hvis det er, hvilket jeg vil fortælle mere om, når jeg snakker om neurologer. Udover det var jeg overladt til mig selv, og selvom jeg gav mine læger idéer til alle mulige steder, de kunne henvise mig hen til, fik jeg afslag fra dem alle. Jeg vil dog sige, at det er meget vigtigt i tilfældet af, at du skal have brug for din forsikring senere i dit forløb, at tage til lægen kort efter din skade og forklare dem om dine symptomer, så det står skrevet i din journal. Men ellers har jeg ikke rigtig gode erfaringer med, at din normale praktiserende læge kan hjælpe dig. Det kan selvfølgelig være, at min læge bare er dårlig, og andre læger er meget bedre. Det ved jeg ikke. Men generelt kan oplevelsen hos egen læge være skuffende for folk med hjernerystelse. Jeg vil selvfølgelig ikke stoppe dig for at tage til lægen og udfritte den om en masse henvisninger. Det er jo altid godt at prøve. Men jeg vil bare sige, at du ikke skal forvente, at der kommer noget hjælp, udover en henvisning til en neurolog. Der findes selvfølgelig rigtig hjælpsomme læger, der måske vil gøre en masse for dig, men bliv ikke skuffet, hvis det ikke er tilfældet. En neurolog er typisk det næste skridt inden for behandling og udredning af hjernerystelse. Du får typisk en henvisning af din læge, og så skal du så bestille tid hos en neurolog, så du kan blive undersøgt.
Det trælse ved neurologer er dog, at der generelt er lang ventetid til at få tid hos dem. Jeg vil dog lige advare dig, før du bestiller en tid til den neurolog, der har kortest ventetid. Der er måske en grund til, at der er så kort ventetid til den neurolog. Jeg lavede nemlig den fejl at bestille tid hos den neurolog, der havde kortest ventetid, hvilket var 2-3 måneder. Forestil dig det her. Du står i venteværelset og venter på, at det er din tur. Neurologen kommer ud, og selvom at coronarestriktionerne er blevet ophævet, det var i efteråret 2021, så beder han dig om at tage mundbind på og siger, at forresten må din mor ikke komme med ind til konsultationen på grund af coronaregler. På det tidspunkt var jeg under 18, og jeg var generelt meget utryg ved at skulle alene derind uden min mor, fordi hun både giver mig en tryghed, men også skal stille de gode spørgsmål og huske, hvad det er, neurologen har sagt. Jeg kommer så derind, mens jeg prøver på ikke at græde, fordi jeg er så utryg. Han sætter sig ind i sin stol, læser spørgsmål op fra et spørgeskema, laver nogle hurtige undersøgelser, siger så, at jeg skal til en kiropraktor, og så er det det. Jeg følte mig ærligt talt bare som et stykke kød eller et tal i stedet for en patient. Noget helt andet er så, at kiropraktoren faktisk gjorde, at jeg fik det dårligere, men det fortæller jeg mere om, når jeg når dertil. Så det var min oplevelse med neurologen med kortest ventetid. For så 2,5 år siden, næsten lige efter jeg var blevet færdig med gymnasiet, tænkte vi, at jeg måske skulle til en anden neurolog igen, for at de kunne undersøge mig ordentligt, i stedet for ham den anden. Vi havde fra en bekendt fået anbefalet en helt vildt god neurolog, så der tænkte vi, ham tager vi. Han havde godt nok et ventetid på 1 år, men på det tidspunkt var jeg et sted i mit hjernerystelsesforløb, hvor det egentlig var okay at vente så lang tid. Da jeg endelig kommer hen til ham, er han helt vildt sød, og han får mig undersøgt, og vi snakker om, hvilke muligheder der er i forhold til ting, han kan henvise til eller gøre for mig. Han er meget ærlig og siger, at der egentlig ikke er så mange ting, han kan gøre, men jeg går igennem alle mine symptomer, og han fortæller så, hvad han kan gøre ved de enkelte symptomer. Jeg får udskrevet noget medicin til min migræneanfald, og så får jeg også udskrevet noget medicin til min hovedpine generelt. Medicinen til min hovedpine hedder amitriptylin, og jeg skal nok forklare mere om den senere. Men alt i alt var det en virkelig god oplevelse, og jeg føler virkelig, at han gerne vil hjælpe mig, og ikke bare krydse mig af på en eller anden liste, så det næste nummer kan komme ind i venteværelset. Det er ikke fordi, jeg siger, at du bare skal tage den neurolog, der har længst ventetid, men mere, at du skal være opmærksom på, at der nogle gange godt kan være en grund til, hvis neurologen har kort ventetid. Så prøv at tjekke anmeldelser på Google eller lignende omkring den neurolog, du tænker at bestille tid hos. Så er du i hvert fald mere sikker på at undgå en oplevelse som min. Nu er det et lidt bedre tidspunkt at forklare om den medicin, jeg har fået udskrevet. Min hovedpinemedicin, amitriptylin, er egentlig et antidepressiv, men bruges også mod kronisk spændingshovedpine og for at forebygge migræne. Det kan ikke tage 100% af hovedpinen, men ca. 50%. Det er også noget medicin, der kan give en masse bivirkninger. For eksempel har jeg noget mundtørhed, noget stamme og nogle ufrivillige rystelser og spjæt i fingrene nogle gange. Amitriptylin er heller ikke noget medicin, du kan tage for evigt. Du må bruge det i helst et halvt år med maks 2 år. Af hvad jeg har fået at vide af min neurolog, er det noget, der skal dæmpe hovedpinen, mens du tager det, og så vende kroppen af med at være i smerte hele tiden, så min hovedpine vil blive mindre, selv når jeg trapper ud af medicinen. Det, der nemlig er så frustrerende med kroniske smerter, er, at jo længere tid du har smerter, jo mere glemmer din hjerne, hvordan det er ikke at have smerter. Og så kan den fastholde din krop i det samme mønster med at have smerter hele tiden. Amitriptylinen fungerer på den måde som en slags genstartsknap for min hjerne. Jeg har været på amitriptylin i cirka 1,5 år nu, og planen er, at jeg skal trappe ud til sommer. Jeg skal nok give jer en update på, hvordan det er gået med medicinen og min hovedpine til den tid. Dog, med alt det sagt, er jeg personligt virkelig glad for amitriptylin. Jeg synes, det giver en følelse af, at der er mere ro i mit hoved, og den har også gjort, at jeg nogle gange har været helt i tvivl, om jeg har hovedpine lige på det tidspunkt. Og det kan måske lyde lidt underligt, men når man har haft konstant hovedpine i lidt over 4,5 år, glemmer man, hvordan det føles ikke at have hovedpine. Så det er nogle gange svært at vide, om det bare er fordi, jeg har meget lidt hovedpine, som jeg ikke lægger mærke til, eller om jeg virkelig ikke har hovedpine. Okay, nu mere om, hvad man ellers kan forvente ved en neurolog. Noget, du meget ofte vil støde på, når du snakker om at skulle til en neurolog, er, at de gerne vil have, at du har udfyldt en hovedpinedagbog, hvis du altså har hovedpine. Det er en rigtig god idé at have gjort det, før du kommer til konsultationen ved neurologen. Du kan jo starte, når du bestiller tiden, og så bare fortsætte, indtil du har tid hos neurologen. Det er ikke altid, at de gerne fysisk vil se de notater, du har skrevet ned i din hovedpinedagbog, men bare det, at du har lavet den, og på den måde har fået en større viden omkring dine hovedpinemønstre, gør, at du er bedre til at forklare om det hos neurologen. En hovedpinedagbog kan være opbygget på lidt forskellige måder. Måden, jeg lavede min hovedpinedagbog, var, at jeg havde en lille lommebog. Så skrev jeg dato i toppen, og så noterede jeg på forskellige tidspunkter, hvor meget hovedpine jeg havde, og på hvilke tidspunkter jeg tog medicin, hvis jeg tog noget. Jeg har generelt hovedpine hele tiden, så i mit tilfælde skrev jeg bare et tidspunkt om morgenen, et tidspunkt om eftermiddagen og et tidspunkt om aftenen. Hvis du ikke har hovedpine hele tiden, men får det nogle gange i løbet af dagen eller ugen, så bare skriv tidspunktet, du fik hovedpinen, hvor meget hovedpine du fik,
og hvornår den gik over. Jeg lavede lidt min egen skala i forhold til, hvor meget hovedpine jeg havde, og det kan du også lave, hvis du har lyst til det. Men du kan også følge den skala, som bliver brugt hos mange neurologer. Den består af 3 grader, nemlig let, hvilket er en hovedpine, der ikke hæmmer arbejde eller anden aktivitet, middel, der hæmmer, men ikke forhindrer arbejde eller anden aktivitet, og svær, der forhindrer arbejde eller anden aktivitet. Min hovedpinedagbog udviklede sig lidt i løbet af tiden til, at jeg også noterede andre symptomer, som f.eks. kvalme eller træthed, men du bestemmer selv, hvor meget du vil notere. Bare hovedpinen og medicinforbruget er med. Jeg håber, at I kommer til at finde en neurolog, der anerkender jeres symptomer og kan hjælpe jer. Og hvis I er i tvivl, så tjek anmeldelser på Google eller spørg i Hjernerystelses Facebook-grupper. Nu er vi kommet til behandlinger, der både kan findes i det offentlige og det private system. Jeg vil starte med at snakke om fysioterapi. En fysioterapeut kan hjælpe med manuel behandling af krop og nakke, at fjerne spændinger i din krop eller lave gradueret pulstræning, som der er en svag anbefaling til i den nationale kliniske retningslinje. Jeg har ikke selv lavet gradueret pulstræning ved min fysioterapeut, så den del af fysioterapien kan jeg ikke udtale mig om. Fysioterapi er noget, der har hjulpet mig en del, og er noget, jeg stadig holder fast i. Jeg startede med at gå hos min fysioterapeut, da jeg har haft hjernerystelse i cirka 2 måneder. Den behandling, jeg har fået af min fysioterapeut, er en bestemt behandling, hvor han løsner spændinger i min krop ved at aktivere kroppens strækrefleks. Jeg har nemlig haft vildt mange spændinger i min krop, fordi mit nervesystem har været fucked. Når man så fjerner spændingerne i kroppen, giver det mulighed for, at man kan starte fra ny igen og få mere overskud tilbage. Jeg kan sammenligne det med, at ens krop er en stor whiteboard-tavle. Det, man oplever og ens stressniveau, bliver til spændinger i kroppen, og de er ligesom en stor sort tusch, der tegner en masse streger over det hele på whiteboard-tavlen. Jo flere spændinger og jo mere stresset din krop bliver, jo sværere bliver det rent faktisk at bruge tavlen til noget, fordi man ikke kan se andet end bare sorte streger over det hele. Når man så fjerner spændingerne i kroppen, er det som om man tager en svamp og visker tavlen ren. Så kan man lige pludselig bruge tavlen til noget igen, fordi stregerne ikke fylder det hele. Dog er det at fjerne spændinger i kroppen ikke en behandling, der løser roden til problemet. Altså presset på nervesystemet, stressen og det, at du nemt spænder op i kroppen, men det er noget, der lindrer de symptomer, du har ved hjernerystelsen, når dine spændinger er løsnet op. Jeg fik mindre hovedpine og mere overskud til ting. Hvis jeg var i pressede perioder, som f.eks. i slutningen af min gymnasietid, var jeg nok til behandling hver anden eller tredje uge, men nu har jeg sjældent brug for behandlinger, fordi jeg er et mere bæredygtigt sted i forhold til presset på mit nervesystem end før. I forhold til pris for fysioterapeutisk behandling, så kan du som sagt få behandling inden for det offentlige, men det kræver en henvisning, og ellers er det meget forskelligt, hvad det koster. Nogle steder koster det 300-400 kroner, men andre steder er det dyrere. Jeg giver 800 kroner for en time hos min fysioterapeut, men han har også nogle bestemte ting, han gør, som ikke så mange andre fysioterapeuter gør. For eksempel teknikken med at afspænde musklerne på den specifikke måde. Du kan også få tilskud fra Sygeforsikring Danmark hos de fleste fysioterapeuter. Nu vil jeg snakke om et andet behandlingstilbud, der også både kan fås i det offentlige og det private. Det er nemlig at gå til psykolog. Man kan både blive henvist til en psykolog i det offentlige, men på grund af den lange ventetid kan man også vælge det private. Det var for eksempel det, jeg valgte. På første øjekast kan det virke lidt underligt, at jeg har taget psykolog med på listen over behandlinger. Men når man tænker mere over det, er det egentlig ikke så overraskende. Når du er ramt af hjernerystelse, er dit liv lige pludselig blevet vendt fuldstændig på hovedet. Du har mistet evnen til at leve det liv, som du plejede at leve, og det kan være mega svært at være i. Hjernerystelse fører altså ikke kun fysiske skavanker med sig. Det kan også føre til ting som stress, angst og depression og sorg med sig. De her psykiske ting er meget vigtige at have fokus på, fordi psykiske problemer kan gøre de fysiske hjernerystelsessymptomer værre og gøre, at du får det dårligere. Og det har jeg selv oplevet på min egen krop. Et behandlingsforløb hos en psykolog kan bestå af samtaler med psykologen, hvor du måske får nogle øvelser og værktøjer med, du kan bruge i din hverdag. Det kan også være samtaler med mange personer, hvor en psykolog faciliterer snakken. Jeg har selv været i et forløb hos en psykolog, og det synes jeg har hjulpet mig meget. I den periode, hvor jeg overbelastede mig selv konstant i gymnasiet, havde jeg det meget psykisk dårligt, og det blev kun værre og værre. Jeg var generelt trist hele tiden, og fordi jeg bare havde det så fysisk dårligt, fangede jeg også mig selv i nogle gange at tænke, jeg vil ønske, at den der bil vil køre mig over, og andre lignende tanker. Det nåede så sit maks, da jeg til min fødselsdag bare ikke kunne lade være med at græde, fordi jeg var så trist og havde det så dårligt, både fysisk og psykisk. Min mor sagde til mig, ved du hvad, jeg synes, du skal snakke med en psykolog. Og da der heldigvis var en psykolog i vores by, så startede jeg der. Jeg havde på et tidspunkt snakket med en, jeg kendte fra gymnasiet omkring psykologhjælp, og der havde hun nævnt, at man kunne få 5 gratis psykologtimer, hvis en studievejleder henviste til det. Så det fik jeg gjort. Det var svært i starten at skulle tale så meget om sine følelser til en anden, men jeg blev bedre til det hen ad vejen. Min psykolog kom så frem til, at jeg var i gang i en sorgproces, hvor jeg sørgede over, at mit liv, som jeg kendte, var forsvundet,
og at den sorg nok var blevet større, når jeg er gået i den her lange periode og havde haft det så dårligt fysisk. Jeg havde slet ikke tænkt i de baner overhovedet. Jeg havde måske tænkt noget depressionsagtigt, men det med at sørge over noget, der ikke var en person, var nyt for mig. Og det kan måske lyde lidt underligt og måske provokerende at sørge over en ting, og ikke nogen, der er død. Man kan sige, i det mindste lever du der stadig, men på en måde er det jo ens gamle liv, der er dødt, altså indtil videre. Og det er okay at have de følelser. Man er bare nødt til at snakke med nogen om det, så de ikke kommer til at blive altopslugende. Jeg fik i hvert fald bearbejdet mine følelser og er kommet ud på den anden side, så det er jeg meget glad for. Selvom jeg selvfølgelig stadigvæk kan have triste tanker om min hjernerystelse nogle gange. I forhold til, hvor meget sådan et psykologforløb koster, så er det lidt forskelligt, hvor man får forløbet henne. Hvis du er ung, altså fra 18 til 24, og er blevet henvist i det offentlige system, er det gratis, hvis du har let til moderat angst eller depression. Og på mange ungdomsuddannelser er det muligt at få gratis psykologhjælp, hvis du snakker med din studievejleder, ligesom jeg gjorde. Det er dog forskelligt, hvem der tilbyder psykologhjælp, så snak med din studievejleder, hvis du er i tvivl. Hvis du ikke er ung, kan du få tilskud af det offentlige, hvis du er henvist i det offentlige system. Men du kan måske også få tilskud til psykolog af din arbejdsplads, hvis din hjernerystelse er en del af en arbejdsskade. Det har jeg så ikke personlige erfaringer med, så jeg er ikke 100% sikker på det. Derudover kan man få tilskud fra Sygesikring Danmark og fra sin personlige forsikring. Psykologsamtaler koster typisk ca. 1.000 kroner per time i det private og uden tilskud, men det er forskelligt fra psykolog til psykolog, så tjek hos din lokale psykolog og se deres priser. I forhold til, hvor mange samtaler der er brug for, så er det meget forskelligt fra person til person. Personligt havde jeg 9 samtaler med min psykolog af 1 times varighed, hvor jeg så fik 5 af dem gratis. Men det er igen meget forskelligt fra person til person, hvor mange samtaler man har brug for. Til slut vil jeg for en god ordens skyld sige, at hvis du har selvmordstanker, er det en god idé at snakke om det med nogen, der ikke selv er selvmordstruet. Ellers kan du ringe til Livslinjen på 70 201 201, hvis du har brug for nogen at snakke med. Hjernerystelse er hårdt, og det er meget vigtigt også at have fokus på de psykiske problemer, lige så vel som de fysiske. Hvis du har det psykisk dårligt, vil jeg rigtig meget anbefale dig at tage nogle samtaler med en psykolog, eller bare snakke med en eller anden. Jeg synes personligt, at det har givet mig rigtig meget, og det har givet mig værktøjer, jeg stadig bruger den dag i dag. Husk dig selv på, at det at tage dig af dine psykiske symptomer er en lige så stor del af din bedring, som at tage dig af dine fysiske symptomer. Nu er vi nået til kategorien med behandlinger inden for det private, og jeg vil starte med at fortælle om kiropraktorbehandling. En kiropraktor kan hjælpe med behandling af f.eks. nakkeproblemer og smerter i nakken. Den nationale kliniske retningslinje har, som jeg også nævnte tidligere, en svag anbefaling i forhold til at få manuel behandling af ryg og nakke, hvilket kan udføres af en kiropraktor, men også af andre typer af behandlinger. Og generelt er kiropraktorbehandling en behandling, som en god del af hjernerystelsesramte får. Mine oplevelser med en kiropraktor har dog ikke været de bedste. Jeg startede til kiropraktor efter, at min første neurolog, ham der var rigtig dårlig, henviste til kiropraktisk behandling, fordi han lige kort havde mærket på mine nakkevivler og havde mærket, at der nok var et problem der. Det skulle så vise sig at være noget, der højst sandsynligt var medfødt, men det vidste jeg ikke dengang. Og neurologen var sikker på, at en kiropraktor nok skulle kunne fikse mig. Jeg havde da haft hjernerystelse i cirka 3 måneder. Jeg tog så til den her kiropraktor, der havde speciale i whiplash-skader, hvilket jeg tænkte var godt, fordi så vidste han nok også noget om hjernerystelser. Før jeg begyndte behandlingen, fik jeg nogle gode råd af kiropraktoren, som jeg egentlig også bruger i dag. For eksempel anbefalede han mig at vælge en god pude at sove på, så nakken kunne ligge i ro. Men det var nok en af de eneste positive ting, der var at sige om behandlingen. Fordi efter bare den første behandling får jeg det lidt dårligt, men han siger, at det er bare de første gange, man får det dårligt. Og han siger, at man skal stole på processen. Jeg skal nok få det bedre af det her. Jeg fortsætter så hos ham nogle flere gange, og hver gang får jeg det dårligt efter en behandling. Og mellem behandlingerne har jeg det generelt også dårligere, end jeg plejer. Han siger, at det er da godt nok underligt, at min krop reagerer på sådan en måde, fordi det burde den da ikke gøre. Hvor jeg så lidt tænker, det kan da godt være, at min krop reagerer underligt, men så må du finde ud af, hvorfor og tilpasse behandlingerne til min krop, mand. Men han fastholder igen, at jeg kommer til at få det bedre. Jeg skal bare komme til nogle flere behandlinger. Og han siger hele tiden, jeg kan ikke ødelægge noget, så bare rolig. Efter jeg har fået 7 behandlinger, hvor jeg har fået det dårligere, end da jeg startede til kiropraktor, vælger jeg at stoppe behandlingen, fordi ligegyldigt hvor mange gange jeg siger til ham, at det her får jeg det ikke bedre af, eller at min krop kan ikke håndtere det her, så fastholder han bare, at jeg bare har brug for flere behandlinger, fordi det kommer helt sikkert til at blive bedre næste gang, jeg får en behandling hos ham. Jeg tror, at grunden til, at min krop reagerede, som den gjorde, var, at behandlingen simpelthen var for kras i forhold til, hvad mit stressede nervesystem kunne klare. Jeg snakkede lidt med min fysioterapeut om det senere,
Og han gav mig ret i, at behandlingen skulle have været blidere, og kiropraktoren skulle have taget hensyn til min krop, ligesom min fysioterapeut gjorde. Derfor er min anbefaling, at du skal vælge en kiropraktor, der ved noget om hjernerystelser. Whiplash er ikke nødvendigvis nok. Og så gør det klart for din kiropraktor, at du har brug for en blidere behandling end folk uden hjernerystelse, fordi ellers går din krop bare i fuld alarmberedskab på grund af dit skrøbelige nervesystem, og så får du ikke udbytte af behandlingen. Det samme gør sig også gældende for behandlere generelt. Kiropraktorbehandling er ikke en del af det offentlige sundhedssystem, og derfor kan det godt koste lidt at få behandlinger. For første konsultation kan det godt komme op og koste ca. 700 kroner, og ellers kan de resterende konsultationer nok koste 350 kroner per gang. Så det er ikke voldsomt dyrt i forhold til andre behandlinger. Da jeg var i behandling hos en kiropraktor, fik jeg faktisk dækket behandling af min forsikring. Og generelt er der en god chance for at få behandlingen dækket, hvis det er inden for et år af din skade. Så kontakt gerne din forsikring for at høre om dine muligheder for dækning. Den næste behandling, jeg vil fortælle om, er osteopati. En osteopat har en eller anden behandlergrunduddannelse, typisk en fysioterapeut baggrund, og udover det har de gennemgået en 4-årig lang uddannelse, så de kan blive autoriserede behandlere. Osteopati er en helhedsorienteret tilgang til kroppen, altså det vil sige, at de ikke kun kigger der, hvor du har ondt, men også kigger på andre steder, der kan være grund til, at du har ondt. De finder altså roden til problemet, i stedet for bare at lindre symptomerne. En osteopat kan blandt andet hjælpe dig, hvis du har smerter. Det er ikke en behandling, der udbydes af det danske sundhedssystem, så derfor er du nødt til at finde private behandlere. Hvis man kigger på den nationale kliniske retningslinje for hjernerystelse, giver de igen en svag anbefaling til at få manuel behandling af ryg og nakke, hvilket en osteopat også kan hjælpe med, ligesom en kiropraktor. Generelt har jeg dog ikke rigtig haft held med osteopatisk behandling. Jeg startede til osteopat, da jeg havde haft hjernerystelse i cirka 1,5 år. Ved min første konsultation gik han rigtig hårdt til den, og jeg følte virkelig, at det var ubehageligt. Han spurgte mig, hvordan jeg havde det til sidst, og der strugglede jeg bare virkelig med at sige noget uden at græde, fordi jeg følte, det var så voldsomt. Min krop gik også fuldstændig i spåner bagefter, og jeg fik den værste hovedpine, jeg nogensinde har oplevet 5 dage i træk efter behandlingen. Så der var jeg lidt skræmt for at sige det mildt. Jeg ventede så næsten en måned og tog mod til mig for at tage hen til ham igen, fordi jeg lige ville give det en chance. Der sagde jeg så til ham, at jeg havde reageret meget voldsomt oven på den første behandling, og spurgte ham så, om han kunne gøre det lidt mildere. Og det var han så heldigvis, i modsætning til kiropraktoren, meget lydhør over for mine bekymringer og valgte at gøre det blidere. Ærligt talt tror jeg heller ikke, jeg havde kommet til flere behandlinger, hvis jeg havde fået det så dårligt igen efter endnu en behandling. Der havde jeg lært min lektie fra min tid hos kiropraktoren. Og heldigvis gjorde det, at jeg ikke fik et kæmpe udslag igen. Dog kunne jeg ikke mærke, at behandlingen gjorde en forskel for mig. Efter 6 behandlinger kom der noget sommerferie, hvor forløbet så organisk sluttede, og jeg tænkte, at jeg ikke havde gavn af mere behandling. For jeg kunne ikke mærke overhovedet, at jeg fik det bedre af det. Selvfølgelig fik jeg det ikke dårligere af behandlingen, i modsætning til første behandlingsgang, men jeg kunne bare ikke mærke nogen forskel. Jeg har dog hørt, at andre har haft held med en osteopat. I forhold til, hvad osteopati koster, så hører det jo ikke under det danske sundhedssystem. Ved nogle forsikringer kan du måske få det dækket igen, hvis det er under et år efter din skade, men da det var lidt længere end et år siden, jeg havde haft min skade, vil forsikringen ikke dække det. For mig kostede det 850 kroner for første konsultation, og derefter 650 kroner for de opfølgende konsultationer. Men du kan både finde osteopater, der er en smule billigere eller er meget dyrere. Men ja, jeg har ikke rigtig haft det store held med osteopatisk behandling, men muligheden er der, hvis du tænker, det kan hjælpe dig. Som en lille slutnote vil jeg lige sige, at selvom jeg ikke har så gode erfaringer med hverken kiropraktik eller osteopati, betyder det ikke, at det ikke kan hjælpe dig. Jeg har hørt om andre, der har haft gode erfaringer med det. Hvad jeg vil have dig til at tage med fra mine erfaringer, er dog det med at vælge en behandler, der ved noget omkring hjernerystelse og er lydhør i forhold til at målrette behandlingen til dit pressede nervesystem, så du ikke får de samme oplevelser, som jeg fik. Det er en virkelig vigtig overvejelse at have med, ligegyldigt hvilken behandlingstype du vælger. Den næste behandlingsform, jeg vil fortælle om, er et behandlingsforløb hos en neurooptometrist. En neurooptometrist er en behandler, der kan hjælpe, hvis du har problemer med det, der hedder samsynet. Hvis du har samsynsproblemer, har du typisk svært ved at se skærm. Altså du får hovedpine, hvis du ser på skærmen. Det kan også være, at du har dobbeltsyn, dine øjne har svært ved at fokusere, du kan have svimmelhed, koncentrationsbesvær og generel hovedpine ved øjenregionen og eller panden. Behandlingen starter med en indledende undersøgelse, hvor du bliver undersøgt for samsynsproblemer, og hvis det er tilfældet, vil der så blive planlagt et træningsforløb af dine øjne, der kan vare fra et halvt til et helt år eller længere. Det består af nogle øvelser, du skal lave derhjemme dagligt, hvor du så også skal til løbende træningskonsultationer hver anden til 3. uge, hvor øvelserne enten justeres eller erstattes med nye øvelser. Hvis man kigger på, hvad forskningen siger om den her behandling, så er der ikke fundet evidens endnu for, at behandlingen virker, men på den nationale kliniske retningslinje er det, som sagt, noteret som god praksis at tilbyde behandlingen til patienter med visuelle symptomer efter hjernerystelse.
Mine personlige erfaringer med behandlingen var, at det hjalp mig virkelig meget. Jeg startede på behandlingen, da jeg havde haft hjernerystelse i cirka 2 år. Før behandlingen havde jeg virkelig svært ved at se på skærm. Jeg fik rigtig meget hovedpine ved bare nærmest at tjekke mine beskeder på telefonen. I løbet af forløbet kunne jeg så se en lille forbedring lidt efter lidt, selvom de første uger var lidt hårde. Og på et tidspunkt var det bare som om noget klikkede i mit hoved. Lige pludselig kunne jeg se 45 minutter, en time skærm uden problemer, og det voksede mere og mere hen ad vejen. Lige pludselig kunne jeg se en hel film, uden at jeg fik hovedpine. Og det var noget, jeg ikke engang turde drømme om bare et halvt år før. Lige nu, 2,5 år efter behandlingen, kan jeg se flere film i træk, uden at det er et problem. Jeg skal stadigvæk passe på med at se alt for meget skærm, selvom grænsen er tæt på ubegrænset. Men jeg kan egentlig gå igennem en hverdag, hvor det ikke er et kæmpe problem. Jeg arbejder stadig på at minimere mit skærmforbrug og være mere mindful med, hvad jeg bruger mine skærmevner på. Og der kan godt være dage, hvor jeg ikke kan se så meget skærm. Men alt i alt har mine skærmevner vokset så store nok til, at jeg kan fungere i min hverdag med filmhygge om aftenen, arbejde på computeren og sjove videoer på YouTube, uden at have en frygtelig masse skærmrelateret hovedpine. Så man kan i den grad sige, at jeg har rigtig gode personlige erfaringer med neurooptometrist. Jeg har også hørt om andre, der har haft meget gode erfaringer med det. Det er dog hårdt arbejde, og de første uger med øjentræning kan være lidt hårde. Det synes jeg i hvert fald, de var. Jeg fik dog at vide i starten, da jeg havde en tendens til bare at gå all in og måske presse mig selv lidt for meget med øvelserne, at jeg skulle overholde en tommelfingerregel ved øvelserne. Den gik ud på, at hvis jeg havde oplevet forværringer af mine symptomer, imens jeg lavede en bestemt øvelse, og jeg så stoppede med at lave øvelsen, så skulle mine symptomer vende tilbage til niveauet før øvelsen inden for 15 minutter. Hvis mine symptomer gjorde det, havde jeg presset mig tilpas, men hvis jeg ikke gjorde det, skulle jeg skrue ned og presse mig selv mindre næste gang jeg lavede øvelsen. Det hjalp mig, så jeg kunne træne mine øjne, uden at overbelaste min krop og mine øjne under forløbet. Det er vigtigt lige at sige, i forlængelse af det, at der er nogen, der ikke får det bedre af neurooptometrisk behandling, og der er det vigtigt at lytte til din egen krop og snakke med din neurooptometrist, hvis din krop reagerer voldsomt på behandlingen. Du skal ikke få det meget værre af behandlingen, så der er det vigtigt at regulere eller stoppe behandlingen, hvis du oplever, at din krop reagerer for voldsomt på behandlingen. Men jeg har selv virkelig gode erfaringer med neurooptometrisk behandling, og jeg har også hørt andre, der har haft gode erfaringer med det, så det er ikke for at gøre dig nervøs for behandlingen overhovedet. Det er bare vigtigt lige at sige, at du selvfølgelig skal mærke efter, om din krop reagerer hensigtsmæssigt på et behandling eller ej. Nu til prisen for neurooptometrisk behandling. En neurooptometrist hører ikke under det offentlige sundhedssystem, så der er en betaling, man skal have en mente. For min behandling gav jeg omkring 10.000 kroner for det hele, men det kan være forskelligt fra sted til sted. På trods af prisen vil jeg dog personligt anbefale en neurooptometrist, hvis du, som mig, har problemer med at se skærm eller har andre tegn på samsynsproblemer. Det er dog noget, der godt kan tage en masse energi, og jeg var også i gang med behandlingen i starten af mit sabbatår, hvor jeg ikke rigtig skulle bruge så meget energi på andet lige på det tidspunkt, så det er også vigtigt lige at tænke over. Fordi, ligesom jeg har sagt tidligere, hverdagen skal kunne hænge sammen. Der er selvfølgelig også prisen at have med i tankerne. Min forsikring dækkede ikke behandlingen, men det var til dels, fordi jeg startede på behandlingen mere end et år efter min skade, så jeg ved ikke, om din forsikring vil kunne dække den. Men du kan altid spørge, hvis du mener, du vil starte på behandlingen. Alt det sagt, så er det selvfølgelig dit eget valg, om du tænker, at det her er noget for dig. Jeg sætter et link til en liste over neurooptometrister, som Hjernerystelsesforeningen henviser til og kan stå indenfor, både i beskrivelsen på den her video og i dokumentet med den korte genfortælling af videoens indhold. Nu er vi nået til behandlingstilbud inden for det kommunale, og der vil jeg lige nævne, ligesom jeg gjorde i starten, at mit synspunkt er fra en person, der bor i Syddjurs Kommune i Region Midtjylland, men jeg kan dog også sige noget generelt om kommunale tilbud. Det første, som de fleste støder på, når man skriver til kommunen omkring sin hjernerystelse, er, at der er noget, der hedder en hjerneskadekoordinator. Og i nogle kommuner vil der også være en decideret hjernerystelseskoordinator. Og nogen vil måske stejle, når jeg nævner begrebet hjerneskade, men faktisk er der rigtig mange ligheder mellem en hjerneskade og en hjernerystelse. Den hjerneskadekoordinator eller hjernerystelseskoordinator vil vide, hvilke tilbud der er i lige netop din kommune, og derfor er det et oplagt sted at starte, hvis man gerne vil vide mere om kommunale tilbud til hjernerystelsesramte inden for sin egen kommune. Et hjernerystelsestilbud, jeg blev tilbudt i min egen kommune, men som der også eksisterer i varierende udstrækning i andre kommuner, og som jeg synes var virkelig godt, var at blive tilkoblet en hjernerystelsesmentor, en såkaldt ungementor. Et ungementorforløb er et tilbud, der udbydes af Hammel Neurocenter i Region Midtjylland, og de har følgende samarbejdskommuner: Norddjurs, Syddjurs, Favrskov, Viborg, Silkeborg, Skanderborg, Horsens og Hedensted Kommune. Men andre kommuner i Region Midtjylland kan tilkøbe ordningen, hvis de vil tilbyde det til borgere i deres egen kommune. Det er i udgangspunktet et etårigt forløb og tilbydes til unge mellem 15 og 30 år, plus minus.
En ung mentor er en person, der ved en masse om hjernerystelse og hjerneskade, og som kan hjælpe den unge i hverdagen med det, der er svært for dem. Det giver også psykoedukation, altså lære om, hvordan du kan håndtere din hjernerystelse i din dagligdag, hvor man kommer ind på ting som energiforvaltning og forskellige coping-metoder. Og det kan lyde som lidt trivielle ting at lære noget om. Du kan da bare læse nogle sætninger om det på Google, og så er du good to go. Men jeg har erfaret, at det giver noget at have en virkelig person, der hjælper med at sætte de teoretiske begreber ind i din konkrete hverdag. Udover psykoedukation kan ungementoren være med til møder med skole, jobcenter eller lignende, for at bidrage med viden og for at støtte den unge, så de bedst muligt kan håndtere deres liv med hjernerystelse eller hjerneskade. Og ved første øjekast kan det godt være, at du tænker, hvad skal jeg bruge sådan en til? Jeg har brug for noget behandling, der gør mig rask, ikke en, der kan snakke med mig omkring, hvordan jeg har det, eller hvordan jeg skal bruge energi. Og det var også sådan, jeg havde det i starten. Men det at have været tilknyttet en ungmentor har simpelthen været det, der har hjulpet mig allermest i hele mit hjernerystelsesforløb. Og jeg ved slet ikke, hvad jeg havde gjort, hvis jeg ikke havde haft en ungmentor. Så jeg kan kun tale helt vildt varmt omkring det. Og ja, et etårigt forløb kan godt virke lidt skræmmende, hvis man har haft i gåseøjne et kort forløb indtil nu. Og når jeg siger kort, så er det på ingen måde, fordi jeg siger, at det at have haft hjernerystelse i 1 måned eller 5 måneder er kort tid. Det er virkelig lang tid at have det dårligt, men mere kort tid i forhold til, hvor langt et år er. Og det kan jeg virkelig godt forstå. Men så skal man huske på, at du altid kan sige, hvis du er blevet rask i mellemtiden, at du ikke har brug for forløbet mere, eller at du ikke har behov for at mødes med ungementoren så tit. Så det skal i hvert fald ikke være det, der stopper dig i forhold til at blive tilkoblet en ungmentor. Det, der også gør ungmentorforløbet så fedt, er, at det er helt vildt fleksibelt. Man kan aftale, hvornår man har lyst til at mødes, og du kan mødes med ungementoren derhjemme eller på skolen. Ungementoren møder dig der, hvor du er, og så er det bare en virkelig værdifuld viden, de giver til dig. Jeg prøver, hvad jeg har lært under ungmentorforløbet, basically hver dag. Det var også min ungmentor, der i starten sagde til mig, det her duer ikke, Frederikke. Du er nødt til at gøre mindre, for ellers kan du ikke passe på dig selv. Og det er jeg evigt taknemmelig overfor. Så det er ikke en behandling, hvor der bliver gjort et eller andet, så noget bliver fikset, men det er mere en slags vejledning omkring det at leve med hjernerystelse, og hvordan du kan få hverdagen til at hænge sammen og passe bedre på dig selv. Og det kan igen lyde lidt kontraintuitivt, fordi du har ikke lyst til at leve med hjernerystelsen, du har lyst til, at den skal gå væk. Men jeg har bare fundet ud af, at de to ting er nødt til at gå hånd i hånd. Man kan sammenligne det med, at ligegyldigt hvor meget du træner i fitnesscenteret, så bliver du ikke sundere, hvis du samtidig kun spiser junkfood. Men derimod vil det at have en sund livsstil gøre, at du kan få bedre træningsresultater. Du er altså nødt til at få fundamentet med, før at hele systemet kan forbedres. Hvis du ikke bor i Region Midtjylland eller i samarbejdskommunerne, er der også nogle gange lignende tilbud med en fagperson eller en hjernerystelseskoordinator, der giver råd og vejledning i forhold til det at leve med hjernerystelse. Og det kan jeg virkelig anbefale, at man opsøger. Så spørg din hjerneskadekoordinator eller hjernerystelseskoordinator i din kommune, om hvilke tilbud, der er tilgængelige for dig i din kommune. Og prøv at være åben over for de ting, der er tilgængelige for dig. Hvis du vil læse mere om ungmentorordningen, lægger jeg et link ind i både beskrivelsen og de 2 dokumenter. Noget andet, som faktisk hører under ungmentorindsatsen, og som jeg også har været med i, er et projekt, der hedder Matching Brains. Det er et projekt, der lige er blevet afsluttet, men jeg vil gerne fortælle om det, for at opfordre til at opsøge lignende projekter eller hjernerystelsesfællesskaber derude. Matching Brains er et projekt for unge, igen mellem 15 og 30 år, plus minus, med hjernerystelse eller hjerneskade, og i projektet bliver man matchet med en anden ung med enten hjernerystelse eller hjerneskade og spejler sig i hinandens situationer. Man starter typisk forløbet med nogle uddannelsesdage på Hammel Neurocenter, så man er klædt bedst muligt på til at snakke med sit match, og også så man bare kan få større indsigt i sin egen situation og i sin måde at håndtere den på. Så har man mulighed for at mødes med sit match og snakke om hverdagen og livet med de issues og gode stunder, der nu er. Derudover vil man også blive inviteret til caféarrangementer på Hammel Neurocenter eller aktiviteter som æblemospræsning, alpaka-gåtur, bål eller andet hyggeligt, hvor man kan snakke med en masse andre i samme situation og dele erfaringer. Jeg er selv med i det, og jeg synes, det er dejligt at være i et fællesskab, hvor man virkelig kan mærke, at der bliver taget hensyn til en, og hvor man ikke behøver at skulle bekymre sig for meget omkring ens udfordringer. Pauserne bliver holdt, og man kan selv vælge, hvordan man får bedst muligt ud af dem. Og så er der altid rum til, at man kan trække sig, hvis man har brug for det. Og så er det selvfølgelig et fedt fællesskab med virkelig søde mennesker, der bare kan forstå en så meget bedre end alle de raske mennesker, man er sammen med til dagligt. Så kæmpe anbefaling til at opsøge lignende hjernerystelsesfællesskaber derude. Okay, her til sidst vil jeg prøve at snakke om noget, der måske er kontroversielt for nogen. Og I skal vide, at jeg ikke er uddannet læge eller sundhedsekspert, eller sådan noget, der gør mig mere kvalificeret til at snakke om det her end en gennemsnitlig person. Og det siger jeg,
fordi jeg gerne kort vil snakke om alternativ behandling af hjernerystelse. Der er måske nogle af jer, der har været til forskellige typer af alternativ behandling, akupunktur, klangterapi, healing eller sådan noget. Og der er der mange, der har den holdning, at det er lidt noget hokus pokus, pseudovidenskab, der ikke har nogen chance for at hjælpe overhovedet, udover måske lidt placeboeffekt. Og placeboeffekten, til jer, der ikke ved, hvad det er, den handler egentlig om, at man godt kan få en virkning af en behandling eller et lægemiddel eller noget andet, der i sig selv ikke hjælper dig, men fordi du tror på, at det virker, så har det en effekt. For eksempel kan man godt få en lille smertelindrende effekt af en harmløs kalktablet, hvis man bare får at vide, at det er en Panodil. Og det, at der ved behandlinger som f.eks. healing og klangterapi nok ikke er en reel effekt af behandlingen, men at den effekt af behandlingen, der er, nok er placebo, gør, at de fleste eksperter mener, at behandlingen er spild af penge, og man ikke skal opsøge den. Og jeg kan godt forstå, hvorfor de ikke aktivt får deres patienter til at opsøge behandlingstilbuddet, der nok ikke rigtig hjælper dem i sig selv. Jeg har dog en lidt kontroversielle holdning, og husk, at jeg ikke har nogen uddannelse inden for sundhed eller sygdom eller sådan noget, at hvad så, hvis virkningen bare er placebo? Placebo er jo stadig en virkning, og jeg mener, at hvis du føler, at du har rigtig god gavn af at tage til en healer eller være til klangterapi, og du synes, at det giver mening for dig at bruge penge på den behandling, så skal du jo bare fortsætte med det. If it works, it works, sagt med andre ord. Jeg siger ikke, at alternativ behandling er et vidundermiddel, der kan gøre mirakler, eller at du aktivt skal opsøge alternativ behandling i stedet for evidensbaseret behandling. Det jeg siger er, at hvis du allerede er i et alternativt behandlingsforløb, hvis du synes, det giver dig noget, hvis du gerne vil bruge penge på det, og at det selvfølgelig ikke gør skade på dig, så synes jeg ikke, du skal stoppe, medmindre du gerne vil, selvom du får at vide, at behandlingen er humbug af sundhedsprofessionelle. Okay, det var en lidt kontroversiel note at runde mit behandlingsafsnit af på. Jeg håber, I kunne lide videoen, og det, jeg har sagt, giver mening. Det er altid vigtigt at huske på, at det her er mine erfaringer, og det kan godt være, at nogle af de behandlinger, der ikke virkede på mig, vil virke på dig, og omvendt. Så lyt til dig selv og din krop. Som sagt kommer der også en bonusepisode af den her serie, hvor jeg snakker om hjernerystelsesbehandling i USA. Så tjek den ud, hvis du er interesseret i det. Næste video i min serie kommer til at handle om hjernerystelsessymptomer, og hvad du kan gøre ved dem. Anyways, jeg ønsker jer alt det bedste, og sender de bedste tanker og håb jeres vej. I er så badass alle sammen. Vi ses i næste video.